Nein. Ballert! Nein! Musst du da auf Catwalk? Nein! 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 Feuerkrieg! Feuerkrieg! Nein! Okay, hey! Ba! Hier, einer Shadow, unabhängig! Ja, du, rein kann das Skill, oder? Jo! Typ halt B execute! Ich sie Rush B, ich full Züger! Ich zähl doch gerne den Execute, die fucking Tofu. USP, USPS Neo Noir. And that is a 1 versus 1 situation. Oh, ich hab nur geschlagen. Ich hab einen Execute. Halt, was ist der Lobby? Gute Maiswein. Ja, ich will nicht sehen, so Hügels. No shit. Halt, ich kämpfe. Halt, fucking selten kämpfe. Halt, ich kämpfe. Fucking selten kämpfe. Halt die dabei! Halt fucking Sam-Cam! Nein, Apo! Halt die Cap, halt die fucking Cap, Sam! Der to store pig, der står mod den. Nej, det er en lille bitte pig og min store fede tyre pig. Du skal holde din fucking kæft, Benjamin! Nu skal du bare nogen senere. Ja, hold din mom... Hold med den. Du pusher kort, ikke? Aaaaaah! Du kan ikke komme på. Okay, maybe du klar. Aaaaaah! Lad være med at sige dit lyde. Så I lad være med at sige dit lyde. Der er Coco Clutch, ja. Det stod der på. Jeg har gjort det før. Han har gjort det 1 mod 4, når vi spillede face. Ikke lover. Det glemmer du aldrig, det. Det play kan jeg godt finde. Det er 9 HP! Det er 9 HP mod 9 HP! Nej! Du sagde NEJ! Hvis vi taber den her, ikke? Breeze, hvad laver du nu? Breeze! Jeg har ikke ramt ham! Jeg skal løbe rundt med fuld liv og uden at have ramt nogen. Breeze, hvis du taber den her, skal du rename din kniv til kæppestok. Fuck wow, okay. Okay, er det en aftale? Er det en aftale? Breeze! Breeze! Ej! Breeze! Det må være, det er ikke engang sjovt. Det er ikke engang sjovt. Breeze! God strat. Ej, det blev jeg koldt med mig. Hey! Hvad sagde du, Minnie? Hey, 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 hey. Diggis pig. LOL! Det var så du gør på face, du! Det var også et sjovt spil, du. Du kan bare tage et selfie. Slam! Jeg har fordoblet mine kills på de her 4 runder. Don't be a loser. Stop. Ved hvad jeg elsker ved Faceit? Det er, at der kun findes 2 maps på den her fucking lorte platform. Bare fucking cash, mirage, cash, mirage, cash. Ja, okay. Jeg spillede jo, Vi var dem, der joined Discord for mig sidst. Jeg tror ikke, han lige brokkede sig, da der var nogle eaglebacks, der ikke stillede over ens mand. Nej, det hørte jeg faktisk ikke. Det er fandme sjovt. Det er fandme sjovt. Det er brokser og grin. Jeg dræber dig lidt. Det var ikke... Der var lige en lille... Jeg grinede og sagde, jo, det blev addet i sidste patch. Fucking et svin! Det er også... Det var ret sjovt faktisk. I starten, da jeg fik Tinder, så
så kunne jeg ikke klare at gøre det. Altså skide og kigge på lort og fyre i starten. Så var jeg nødt til at lægge min mobil, indtil jeg var færdig med at klemme min lort. Skulle det være så høj igen. Men nu er jeg bare sådan fuld. Nu er du lige klar. Det er også en god historie, hvis du så møder en dame. Og så siger, at første gang jeg stod hen, der sad lige og klemte den lort, ikke? Og så kom hendes billede bare frem. Så jeg var cirka 12 cm lang. Hvordan er han allerede kommet lang, altså? Ruffe! Jeg fucking smadrer dig! Nej, han snakker bare... Han lyder som en forældre, der får fucking... Jeg vil sige, det lyder mere som Pyro på fucking Team Fortress 2. Ja, det er også det, jeg tænkte. Det jeg tænkte. Og det er hvad jeg synes, man. Det bliver cash alligevel. Selvom vi er queued for Dust and Rush. Hvad? Skal vi bare sætte cash in the rush, og så gå? It's already happening, kid. I was going to sleep. Jeg er taget ud. Kan du på noget tidspunkt finde noget, jeg ikke har brugt over? Jeg er taget ud. Så I skal ikke bare kø... Ding. Altså... Det her hold er så dubligt. Fuck! Chrisser, du er det største anker, jeg nogensinde. Kan du fjerne det der syg logo? Og så finder vi et fucking anker til dig. Du må bare lade være med at touch my spaghetti.